Hej alle sammen, og velkommen til en ny episode af GCam Mapper. I dag der skal vi faktisk lige have havet den sidste mark, som vi mangler at få havet, som vi var nede og kalkede på her for et par episoder siden. Så vi skynder os at hoppe ind i klasse. Der er det selvfølgelig. Det er vores tønd der. Og får hævet havet. Og får fræst ned til marken hernede. Stadigvæk ikke for stærkt. Så kan holde os på vejen. Så skal vi lige have vasket undervognen igen her. Sådan. Og når vi kommer hernede for enden, så skal vi selvfølgelig til venstre, som vi var sidste gang. Og må vi lige se, hvad vi så skal bagefter. Det bliver nok noget Sony, for det er godt nok bagud med. Og godt nok noget af en pumplevej, den her. Man skal ikke køre alt for stærkt. Så kører vi herover. Så skal vi til venstre her. Men så giver vi den bare fuld gas af mere. Jeg er spændt på at se, om han får gjort et eller andet ved min traktor og såpskin, eller om det bare stadigvæk holder det derhenne. Det ser faktisk ud til, at det stadigvæk holder det. Men ja, han vil i hvert fald rimelig bevare, han havde et eller andet på bedringen, eller hvad man skal sige. Altså når han havde fået den anden derinde, som han havde fået lovning på, han fik ind, så vil han ringe til ham. Så skal vi lige rundt her. Og kan vide, hvad Robert han laver i dag. Han snakker om, han havde fået sig en møgvogn, der har spredt en masse møg her i en af dagene. Så skal vi faktisk ned her, så må der kommer en grusvej her et eller andet sted. Det må være herhenne. Og faktisk det står der. Så kører vi ind her. Så skulle vores mark komme lige her, så vi kan genkende den. Der er nok rigtig græs her, så det er næsten ikke til at sidde rundt på køren. Det er faktisk den mark lige her. Så vi får foldet havnen ud her, så vi kan komme til. For træerne, det spejler jo lige lidt her. Sådan. Får sat den i jorden. Og så trækker vi stille og roligt herned. Vi skal ikke godt nok arbejde lidt. Vi passer på, at vi ikke kører ind i træerne her. Det vil faktisk være lidt træls. Og ødelægge min fine have på sådan noget. Og det er jo faktisk vældig derude. Så kører vi data. Har den igen. Sådan. Så får vi lige lavet nogle forager her. Sådan. Igen. Så trækker vi lige op til her omkring. Sådan der. Så kan vi køre tilbage her igen. Det vil være det sidste forår i arbejde. To, det må være mere end en. Så ned med den. Ja. Så skal vi lave træne. Så vil vi på en sikker side, at vi kan komme rundt uden at skal bakke alt for meget.
hvis den overhovedet kan trække op af, ja. Der er en god stigning på, ja. Så tager vi lige en mere. Så følger vi op her. Og ned med den der. Så har vi også en god forær her. Så kan vi køre... Den fortsætter lige over her. Sådan. Så kan vi lige låne min nabo bakken. Nej, det er jo ikke vand inde på den. Sådan. Så kan vi låne her en gang. Tilbage hertil. Nede med havn. Så skal vi lige, kan vi få det til at passe med, at vi lige kan køre uden den der. Tror jeg. Vi kører lige så forsigtigt her. Sådan. Det lykkedes mig om. Så får vi lige hævet nogle gange her. Ej, vi kan jo faktisk godt. Nu har vi jo faktisk fire foran her. Så kan vi godt køre op igen der. Sådan. Så kører vi faktisk bare lige op her. Lige på oven her. Så jeg kommer lige skal... Jo, vi tager den på den side her. Sådan. Selvom den bliver lidt, træls, hvis du kører udenom den lygtepæl hele tiden. Sådan er det den gang. Men den er faktisk lidt længere, lige regner med marken her. Den bliver bare lidt nedhæng her. Og det er faktisk mega heldigt, at han ikke har været inde på marken der endnu. Så kan vi nemlig lige låne den der. Til at vi vender på, indtil vi har fået lavet foran. Det er lige så godt. Lige inde på vores egen, så vi ikke bruger hans til at vende på. Det tror jeg, han vil være lidt træt af. Men jeg får lov til at lave lidt tenderende her. Man må da håbe, der er brændstof nok på den. Men jeg vil få den her mark af, og så lige snart jeg er færdig med det, så vender jeg tilbage. Så blev jeg færdig med at have den mark hernede. Jeg tror, vi lige sætter haven af herinde. Det kan vi gøre her. Og så hopper vi lige ud en gang her og får spændt af ham. Så tager lige kablerne først og sætter haven der. Sådan. Ind i John Deere'en igen. Så kører vi over til skuret herovre. Fordi at nu skal vi faktisk have fat i vores såmaskine. Så prøver vi lige at åbne herinde der. Vi kan det, så går vi der. Vi vil faktisk have fat i den store bandit her. Så skal vi have sået nogle afgrøder med den. Vi kører ind her. Hold bare der, tror jeg vist. Det er vist meget godt der. Hopper vi lige ud og får spændt den på. Sådan. Og får trukken den frem og sin vintergemmer, som man kan sige. Så kan vi lige holde her. Så kan vi åbne låget
Hvor den? Så er det ikke åbent. Vi prøver at kravle op herovre. Der må være en stige et eller andet sted. Der er der der. Prøv at hoppe op her. Hvis vi kan det. Sådan. Og den er fin og ren og klar og derinde. Så skal vi have fat i vores frontlæsser. Den holder herinde. Skal have fyldt noget fåsæde ind. Så vi hopper ind her. Og får den startet op. Sådan. Og så skal vi lige over at have fat i noget fåsæde, som ligger herovre på gulvet. Det kan vi tage her. Ikke så langt ned, fordi forhjulene skulle helst gerne lige nå. Sådan, 3.000 liter. Så er vi lige ude herovre. Så vi ikke kan kringle ud her. Så vi ikke skal til at bakke alt for meget frem tilbage. Jeg ved faktisk ikke, om vi kan nå ind over her. Hvor vi kunne. Sådan der. Lige lidt højere, så. Vi kan rent faktisk også se, hvad der sker. Lige lidt endnu. Og lige lidt endnu. Hey. Og lige se. Så fik jeg den fyldt. Så skal vi lige have noget gødning i, fordi den er også så smart, den her, så vi kan gøde samtidig med. Det er jo faktisk mega rart, fordi så sparer vi en arbejdsgang der. Ja. Så kører lige herind og smider det af herinde. Hvis jeg ikke kan få den til at blive lidt hurtigere, så er det. Og så skal vi have fat i noget af det her faste gødning, vi har liggende her. Sådan der. Vi tager en skovlfuld af den. Det var det være nok. Vi vil tage to billetter. Der kunne faktisk ikke være så meget såsæde i. Så måske 700 liter, det burde der op på. Altså, hører vi bare hjemme efter noget mere. Værre er det skam ikke. Lige ser, om det skulle i der. I får det smidt i en fra. Det var der, så var den fuldt. Så kører vi tilbage med den her. Der er ingen grund til, at den står udenfor, fordi hvis så det skulle begynde at regne, så ødelægger vi da ikke gødningen. Ligesom det er her. Sådan. Og tilbage. Og så kan vi lige holde. Så kan vi bare holde sådan. Ud af den. Og over til John Deere igen. Fordi så er vi klar til at få sået en mark med sukkerroer. Det bliver bare mega godt. Sådan. Og så prøver vi lige vende rundt herinde. Og vi nok vi kører bare ned her. Der er ingen grund til at begynde at vende rundt med den. Først lige have lukket spjældet derom, eller ikke spjældet, dækslet. Jeg ved ikke om, hvad der er nemmest her. Det er nok at køre den vej. Så skal vi til venstre nede på enden af vejen. Må komme med lige hernede. Og det var der. Så til venstre her. Sådan. Og så følger vi bare vejen ned til marken igen.
Sådan. Men vi ses nede på marken. Så er jeg ved at være fremme ved marken. Nu lige efter den der. Jeg faktisk, det er noget. Jeg ved faktisk ikke lige, hvad det er, der er inde på den mark. Der er det noget popler eller sådan noget. Måske. Så kører vi lige op i den anden ende her. Så kan vi nemlig starte med forrejer, når nu vi kører med sukkerroer. De bliver sået så dybt, har jeg hørt. Det kan man faktisk godt køre oven i forrejer, nogen der skal noget som helst. Nu bliver folk nu. Og jeg skal lige ud og se, om jeg har husket at få det hele på. Eller er det noget med, lad os ikke huske den flåmaskine her. Nej, vi skal jo faktisk spænde den af her. Skal jeg bare se. Det er jo faktisk mega smart, det her. Så hopper vi ind her. Nej, vi hopper ud igen. Så spænder vi af her. Sådan. Hopper ind i traktoren. Kører rundt en gang her. Så tager vi lige og bakker til her. Jeg kan jo heller ikke forstå, hvorfor der ikke skulle kabler og sådan noget. Så holder vi der. Ud igen. Så ser vi, om vi kan komme til her. Så lader vi på det. Og nogle kabler. Hvor vi kunne åbne. Sådan. Og P2. Ind i den igen. Og op med den her. Vi ser om jeg får sådan. Nu fik jeg hævet hjulen. Vi kan lige se om det er. Jo, der var alt nok. Så kører vi over i siden herovre. Nu fik jeg startet søvmaskinen. Så vi er jo faktisk rimelig meget klar. Og tilbage her. Jeg vil lige passe på, for den er jo lidt bredere, den her. Nu kører vi lige godt over til siden her. Sådan. Prøv at starte lidt. Op med at så her. Nu vil vi se, hvordan det passer. Det ser vi meget godt. Vi kan godt trække lidt mere over i siden her. Sådan der. Nu vil lige se bagefter, hvordan vi lige skal efterså lidt derovre. Det er jo helst ikke ind i, for meget ind i træerne i hvert fald, for så ødelægger jeg bare med sumskinen. Det går jo heller ikke. Det er faktisk ikke lige, om vi skal have en eller to forrejer. Vi må lige se på, se om vi ikke kommer for langt, fordi jeg tror ikke, at vores nabo han er så sæt i at få sukker over. Der er han jo nok været i gang. Sådan. Sætter vi den ned der. Så trækker vi ellers op af her igen. Der har vi jo rent faktisk allerede lavet foran. Jeg bruger ikke det der sidemarkering lige her. Fordi det var kun lige en gang op og ned. Det må jeg da kunne finde ud af at køre. Det er meget fornuftigt. Og nok arbejde en pære John Deere her. Så kører vi lige tanden her. Op med den. Ja. Så kan vi sætte GPS på her. Så ved vi så måske. Så kan vi faktisk sætte den der ud. Så har vi nemlig noget at høre efter, men det betyder ikke så meget, når man har GPS på. Sæt den her. Se, ja, hvad gør vi lige med den der lygtepille? Ja, vi kører så tæt på, som vi overhovedet kan.
Så er der tilbage. Op med sovemaskinen. Tilbage her. Og så kører vi lige udenom her. Sæt den ned her, så vi lige får. Vi behøver ikke at køre alt for tæt på den. Sådan. Så skal vi lige ned her. Stop der. Op med sovemaskinen igen. Eller slå de der kærings hende ind. Kæringsarme må det næsten være. Sådan. Så kommer vi ikke i gang igen hernede. Det kan jo ikke tage lang tid lige at få sået den mark her med sådan en fin såmaskine. Så skal vi bare lige op her. Lige til kanten her. Så. Se herovre, om vi får vej ind i hans mark. Hvis ikke vi er. Sådan. Eller den. Lige drejer forsigtigt rundt her. Sådan. Det kører faktisk mega godt, synes jeg. Så til kanten her. Sådan. Så håber vi, jo, vi skal jo have en forhær her også, fordi vi kommer jo ned oppefra. Den er deroppe. Sådan. Så kører vi over her. Ikke vi går over siden her. Ned. Så vi kan holde nogenlunde linjer deroppe. Uden at køre ind i de der strømpæle, eller hvad det nu lige er. Så vil vi lige pænt uden op der. Vi vil jo prøve at se, om vi kan holde sådan nogenlunde lige linjer deroppe. Det tror jeg faktisk lykkes mig. Så har vi jo faktisk en forhær lige her. Men når vi er rundt en gang, så kan vi tage det, vi har efterladt her. Så måske den der. Og hvis vi passer meget godt, så vi næsten får det inde. Jeg håber, at det er i hvert fald. Og vi ikke laver for meget overlap. Det tror jeg faktisk ikke, vi gør. Vi vil lige se, hvor pænt det er, det vi har fået lavet. Og det er faktisk helt pænt, fordi vi fik faktisk lavet en lille billedag herhenne. Vi får kørt ordentligt til. Sådan. Prøv lige at tage et arbejde her, for så kan vi begynde at bruge GPS'en, så er det hele meget nemmere. Jeg elsker at køre med GPS. Sådan. Vi vil sætte den tæt der. Ned med sovemaskinen. Og så farer vi bare det ud af. Det er en rimelig fornuftig sovemaskine, den her, synes jeg. 60% har den brugt af min sovesæde. Det er jo faktisk ikke alværd. Så kommer vi op her. Hæv den der. Rundt her. På med GPS'en igen. Med havn. Ej, slutter vold. Kører Sommerholst. Hav, det gjorde du jo lige før. Så. Og vi er jo lynhurtigt klart den mark her. Og forhandleren, jamen ham har jeg faktisk ikke hørt fra endnu. Det er jo faktisk ked af. Jeg håber, at han kommer til. At han ikke brænder mig af og siger, at ham der havde en traktor, han ville helst ikke sælge alligevel. Det ville da være mega ærgerligt.
Men det går jo vældigt, det her. Og Majtasker, ja, det har jo faktisk ikke noget af for dem, som har lagt mærke til. Det skal jeg jo faktisk også ud af at købe mig. Og jeg har faktisk ikke alverden med penge. Fordi Majtaskeren, den fulgte jo ikke med foran, da jeg købte den. Så det skal vi faktisk give på et tidspunkt. Men hvad det lige skal være for en, det ved jeg faktisk ikke. Jeg har ikke helt bestemt mig for en. Og sat det på der, og ned med slåmaskinen. Og jeg ved ikke, hvor meget heldigt, at jeg vil lave derovre. Det skal også helst være sådan, så vi kan komme til, og vi skal tage ro om. Der kan det godt være, at jeg bare ejer en maskinstation til at komme og hjælpe med at tage roren, og så ligger jeg bare vogn til. Det kunne godt være, at jeg gør det. Det ved jeg faktisk ikke lige nu, fordi jeg har ikke både råd til at købe en roreoptager og en majtaske. Så tror jeg hellere, at jeg vil satse på en majtasker. Nu vil vi lige prøve at se, kommer så langt. Der er jo lige lidt tid endnu til høsten. Skal i hus. Men kan der ikke være mange træk, før vi er færdige her? Vi kan lige prøve at jeg vil lige prøve at se, hvordan det hele det passer med GPS'en hernede. Nu er det lidt rart, hvis det passer bare sådan nogenlunde. Jeg skulle helst gerne komme udenom det træ der. Det gør den også, så kan vi lige køre herover. Vi tager ude ved kanten herover. Og få vendt rundt hernede. Så kan vi nemlig sætte GPS på igen. Så altså barken igen. Sådan der. Vi er rundt her engang. Jeg vil håbe, vi har nok såsæde tæt på. Vi har i hvert fald tiden der her. Der har vi tilbage 189. Tæller heller ikke så hurtigt. Vi vil have taget den der slip, vi har nede der. Fik der heller ikke sat så måske tidlig nok der, kan jeg se. Det får vi lige fikset med det samme. Sådan her. Vi kan passe den på der, nede med så måske. Så får vi lige taget en smule, vi har heroppe. Det kan vi ikke være langt herom. Det må være her omkring. Ja, så hæver vi den igen. Vi kører herover. Så bliver jeg faktisk nødt til at have fældet de træer der. Jeg ved ikke, om Robert har meget tid til at få dem fældet, eller om det er bare, hvad jeg selv lige gør en aftenstid. Det må jeg lige få snakket med Robert om en dag tid. Se, om vi kan. Ja, kan vi faktisk ikke komme forbi der.
Og gør vi lige det, at vi hæver, eller lige slår GPS'en fra og kører lidt over i siden. Sådan. Der kan vi slå dem til. Der kan vi jo selvfølgelig heller ikke tage den anden vej. Det skal vi jo lige huske. Sådan. Der. Igen. Vi er udenom her. Vi vil sætte den ned der. Og gælde vi på. Så. Her har vi sgu et træk tilbage. Så vi faldt med den mark. Og det gik der faktisk mega godt. Her har vi tilbage 95 liter. 90 liter. Med den. Så kunne vi køre af her. Gå over og tage den herovre. Sådan. Ned med den der. Så er det, vi håber. Bære til det hele lige flasker sig. Jeg er næsten sikker på, at det gør. Ej, jeg har heller ikke fået det hele med der, altså. Vi vil jo lige bakke tilbage og tage. Sådan. Der fik jeg der. Vi bakke herover og tage det sidste. Jeg ved ikke lige, hvorfor den ikke lige tog det. Sådan. Så. Og jeg faktisk, vi er færdige. Vi prøver at køre herned og kigge. Jeg synes, det er jo egentlig fint nok. Eller ikke noget. Så kører vi herover. Så slukker vi lige sovemaskinen. Så hopper vi lige ud og faktisk sænker det sovemaskinen. Hopper vi lige ind igen og gør. Sådan. Så kan vi nemlig tage BTO'en af, og kablerne, og spænden af traktoren. Så er der en traktor igen. Og så skulle vi gerne have, hvor vi kan koble den på traktoren herhen. Der er jo lige der. Så det skynder vi os lige at få gjort. Klokken er den nemme, der er ved at være mange. Sådan. Det er nu faktisk snart mørkt. Sådan. Så fræser vi med lynets hast hjem til gården igen. Eller lige få sat noget lys på her. Og vi kan lige sætte noget rundforblink på. Nå. Så kan vi lige tage højre her. Og så er det bare hjemme over. Så er jeg ved at være hjemme på gården. Så vi får lige kringlet ind her. Så skal jeg først lige over at have tændt noget lys. Jeg mener faktisk, man kan tænde noget lys her et eller andet sted. Det er ikke med passe. Jo, ja. Det må være der. Nej. Nå, det virker ikke i dag. Det virker sådan lidt, når jeg selv har lyst. Det lyser. Det skal jeg lige have en elektriker til at kigge på. Nej. Nå, vi får bakket sovemaskinen. Det gør vi. Forhåbentlig bare lige lynhorn. Vi kan lige prøve at bakke her. Nu kom der lys udenfor. Så kan vi da se porn. Og lys indenfor. Ser det der ud til.
Og det går faktisk okay, det her. Hold... Luk for den. Luk lys. Luk for rosoblinge. Ud af traktoren. Og så må jeg lige se, om jeg kan få slukket lyset igen. Nej, det tror jeg vist ikke lige, vi kan. Jo, den var der. Sådan. Få lukket porten. Og så vil jeg skynde mig at løbe hjem og få noget meget sen aftensmad. Men det var det, jeg kunne vise for den gang. Og tusind tak for i dag. Vi ses til næste episode. Hej hej.